så knæppe i en trampolin bare. Au. Det er lidt underlag. Hvor er psykopat? Det skal så meget ud på YouTube der. Fucking fedt, eller? Ja. Nej, lad nu være! Lad være, Møller, jeg mener det! Har du kvalme? Nej, jeg kan bare ikke... Jeg er før blevet trådt i hovedet på den måde her. Fed! Skal du på det? Nej! Nej, jeg kan faktisk godt. Du gjorde det lige før. Jeg prøver at gøre det på den måde, så kommer hele vejen rundt. Det er fedt, hvis man kan det. Når man går til parkour, så bare lige stå på jorden, bare lige svung. Så prøv at gøre det. Jeg var i fisk. I fissen? Ja. Nej. I fissen, mand. Jeg tror sgu ikke, bare lige. Hvor unge mine fætter det her. Ui. Man kan se dit hul i bukserne på videoen. Min forhud. Hvordan fanden man kan stege bacon til hver måned, men vi skal af. Der kommer en anden lille en. Klar. Jeg lige have noget hoved på dig. Prøv. Nej! Wow, jeg skulle lige til at gøre det, ikke? Kom nu. Ja. Kan jeg bedst på en? Jeg vil bare gerne fistes. Du forstår. Altså, i højden og det der. Ej, nej! Jeg kan ikke lide det! Au. Ej, bare det ved. Gør det ved mig. Det er jo ikke det, jeg mener nå. Ja. Smil til kamera. Smil til kamera. Jeg kan ikke smile nogen op. Smil så. Smil så. Min pik er ude. Smil så fast, baby. Fast, baby. Fast, baby. I need my ass. That's when you like it, hva'? Nej. Prøv lige igen. Og så bare. Det var en action her. Jeg er til følelse af dilleren lige nu. Oh my god, hva'? Din ass. Det er en anusspiller. Ja, for okay, det var. Hey! Svum! Jeg går lige at knæppe på film. Ja, det kan jeg se. Skal I ikke snart lave en pornofilm? Eller har I lavet det? Nej, det har vi lavet. Nå, okay. Ej, må jeg ikke se den så? Hvor ligger den? Ej, lad være! Det er kun for Pornhub users only. Og der er jeg også user. Jamen, du skal have premium. Okay. Jaha. Det har jeg faktisk fået. Smil til kamera. Jeg fortalte bare min far, at jeg skulle bare lige prøve noget, ikke? Han ved bare ikke, hvad han betalte for. Hvad kostede det lige? Det koster... Er det ikke 5? Nej, $1. Og det er 6 kroner. Ja. Når vi lægger den. Jo. Det er godt. Nej, men jeg må faktisk ikke vise pik på YouTube, så du ikke vise den på YouTube. Jeg fik det ikke, jeg filmede lige nok ved siden af. Det er rigtigt. Yeah baby, take it. Det er for sat. Ej, fuck, hvorfor? Ej! Står den ude smoker igen. Smokerfjes. Pokerface, smokerfjes. Ja, ja. Den der pokerface, den får jeg bor hovedet dernede, hva'? Ja. Du er langsom. Ja. Faktisk ikke der. Jeg skal skærme til med alt mit. Rico, du skal sige. Min røv, den klør. Må jeg ikke være med? Jeg kommer med. Og så bare lige. Og så bare.
Bare lige. Kan han godt lide den stilling, eller hvad? Nej, så er det mere sådan her. Ej, jeg skal ligge bag ved ham og så voldtage ham lige Ja, på det kan jeg godt lide. Okay, det kan jeg godt forstå. Ja, spark mig. Er det så sådan en meterstil, du der er sådan? Ja. Okay. Au! Nej, du skal snæve. Jeg fik det ikke på video før. Kom nu. Sluk det ikke, vel? Nu går der 7 år, før det kommer op igen. Kom nu. Snæv hende. Jeg tror ikke, det kommer op. Nej. En tønsmør. Hvor har du haft den hen sidst? Lige på den. Lige i røven dig. Jeg synes sagt, jeg er lidt dum. Ej, jeg tror det Jeg vidste ikke, den var så stor. Hvis du... Hvad? Okay, hvad snakker du om? Hendes tunge. Nå, jo. Ja. Okay, nu filmer jeg lige. Zoomer jeg lige ind på dit hul. Jeg har striber min. Ting. Det her kæft klar med grin, mand. Oh my god. Hallo du. Ej, vil du godt holde op med at optage? Der er 3 minutter og 10 sekunder tilbage. Det smager godt. Prøv at se, hvor sur han bliver. Nej. What the fuck? Tak for lov. Og jeg er sut på tungen. Sæt på tungen. Sut på fingeren. Sæt på fingeren. Kom så, sut på fingeren. Du er bange, at jeg gør lige nu. Du skal ikke sutte på mine fingre. Nå, lol. Ej, du har en blå prik. Åh. Der. Du har en blå prik der. Det var ikke det, du mente, det var ikke. Du har en blå prik. Det har jeg sgu ikke. Fæs du! Kunne høre det? Eller prøv lige at hive mine ben. Nej, seriøst, prøv lige vend om og hive mine ben. Du gav stød. Ej, nu går du ikke. Jeg skal lige have fat igen. Nej, han er så hårdt. Kom her. Du kom midt over. Det virker bedst, du skriger, når hun rent faktisk hiver i dig. Jamen, det er et regn med. Ja! Det er næsten ligesom at kalde 2 minutter tilbage. det er sådan her, jeg skal begynde at træne, så bliver jeg ved med at børne min riderøv. Kommer jeg snart så overfalder dig, Hvad sagde du? Ej, det var faktisk helt vildt rart. Det var helt vildt sjovt, det var. Med penge og pisse, eller hvad? Ej, jeg lader du trække bukserne af mig. Ja, hvorfor tror du, jeg gør det? Det er næsten ligesom at kalde. Ja, plejer du at ride baglæns? Hiv min ben. Så stopper vi. Er I klar? Vil I have et farvel? Ja, farvel! Hvad fanden skal jeg gøre med for mig? Det går fandme også. Ingen farvel? Jo, farvel. Ses på YouTube.